Jeg er inde i et fleksrum i Moodle, og det er i hvert fald i matematik bygget op på den måde, at der står selvfølgelig en masse til kursisterne, men der er faktisk også noget information til lærerne om kurset, og også på de enkelte sektioner, hvor der står noget information, og der er nogle link og besvarelser og den slags, som kursisterne selvfølgelig ikke skal se. Så derfor er det indstillet til, at kursisterne ikke ser det, men så er det til gengæld også ret utydeligt for læreren, og det kan være lidt svært at læse, alt efter hvilken skærm man lige har. Så derfor så har jeg lavet sådan et link her, vis tydeligt, så når man klikker på det, så får man en tydelig version af det indhold, som ellers er skjult. Og nu står det jo helt almindeligt, og det er meget lettere at forholde sig til. Så spørgsmålet er nu, hvordan man laver denne her knap vis tydeligt. Først og fremmest så skal man være i redigeringstilstand. Så det gør vi lige her. Og så skal jeg ind her. Det var her, den var. Eller jeg vil lave en, vise hvordan man laver en. Så går jeg ind i indstillinger. Det indhold her, der er skjult. Og så skal jeg sådan set bare ned og trykke på den her gem og vis, fordi så bliver den nemlig tydelig. Så den vej kan man jo altid gå, men det er jo lidt besværligt. Der er mange klik, det tager tid. Så i virkeligheden så tager jeg bare en adresse til den her side, fordi det er jo den her side, jeg linker til. Så jeg plejer at fange den heroppe i adresselinjen og bare kopiere, altså Ctrl-C eller Command-C. Så har jeg kopieret adressen, og så skal jeg jo ind her og oprette linket. Så kan jeg bare gå ind her i indstillinger, jeg kan også gå tilbage og redigere, som jeg gjorde før, men man kan faktisk også bare gå ind og trykke på indstillinger her. Og så kommer jeg ind, og så har jeg jo allerede knappen, men jeg kan jo lige vise bare for den. Ja, jeg kan lige vise, hvordan man laver den. Så jeg kan jo lave en her ved siden af. Så jeg skriver først teksten. Jo, ej, det er noget rod. Jeg laver den her nede i stedet for. Vis tydeligt. Og så markerer jeg teksten. Og skal jeg finde link-ikonet her. Og så skal jeg bare lige indsætte. Altså, jeg kunne også have brugt Ctrl-V eller Command-V på en Mac. Indsæt. Så skal man lade være med at trykke på åbne et nyt vindue, fordi det er noget rod, den skal åbne i det samme vindue. Og opret link. Og så ender. Og så kan man bare gå ned og gem og vis. Ja, nu vil jeg ikke lave en til, så jeg trykker annuller. Men det er i hvert fald sådan, hvordan de her vis tydelig link er lavet.